Og i dag vil jeg godt lave en let's play med et spil, der Kerbal Space Program. Det var en demo. Jeg har ikke givet det at købe spillet sådan helt. Ja, så det går ud på, at man skal bygge en rumraket, der skal op til månen. Ja, så jeg er ved at sætte nogle motorer på, så den har nok energi til at komme op til månen. Det bliver nok ikke en særlig lang episode, fordi at det er ikke særlig sjovt i længden, så måske kun en affyring. Jeg kan da ikke helt, hvorfor jeg ikke putte den der på. Helvede. Okay, det er sådan der. Og så den her. Jeg ved simpelthen ikke, why jeg ikke kan. Kom nu for helvede. Den sad. Hvorfor? Oh my god. Jeg prøver lige igen. Hvad gør det? Så skal den der. Okay. Og så skal vi have sådan her på. De gør, at man flyver lidt hurtigt gennem luften. Og så lad os få nogle vinger på. Sådan. Lad os prøve den. Så raketten her. Der er chaufføren, det ser lidt åndssvagt ud. Lad os prøve. Så holder man den i spidsen her. Den flyver. Flyver godt, synes jeg. Der er bare lidt, hvor langt den kommer op. Månen, den er helt langt oppe. Man kan ikke engang se den her. Jeg tror ikke, man kan komme til månen med betaen, fordi at man har ikke særlig mange dele i betaen. Så det tvivler jeg faktisk lidt på. Så skal vi have dem her hjælpemotorer. Fordi at det er raketbooster, sådan det er lige i starten, så har man lige brug for et stort skub opad, så derfor havde jeg lige sådan noget på. Så det er bare dem her. Men det er ikke et spil, der er sådan helt sjovt. Det er kun sådan sjovt de første par gange, så jeg tror kun, at jeg vil lige prøve den her gang, hvor jeg prøver at komme op sådan en lille episode, hvis du ikke har noget at nævne. Eller du godt vil se noget. Så. Det går ikke særlig godt. Vinderne begynder snart at tage noget af. Okay, det gør de ikke nu. Nu gør de. Se, ja. Se, nu går jeg ned med jorden igen. Så kan jeg kigge ind i. Se der. Der er hans ben lige der. Og hans fod, det er sådan noget mærkeligt åndeligt dvæve. Ja. Og så det der, det er hvordan han snor rundt. Det er hans anden hånd, der styrer den der. Og så trykker de safe op mod. Og han synes det er sjovt at dø lige om lidt. Fordi det gør han. Han dør lige om lidt. Det er ikke alle, man ser hver dag, der er glad for at styrte ned i en rumraket og dø. Men det er det åbenbart her. Han er åbenbart glad. Jeg gider ikke at redde hans liv den her gang, fordi han kom ud i en faldskærm, men det synes jeg ikke er særlig sjovt. Så, men det er da dejligt, at han er glad for at dø. Det er da dejligt. Så kan han prøve at føle, hvordan det er. Lige om lidt. Nå, var det virkelig så dejligt, hva'? Ja, det var virkelig så dejligt, ja. Ja. Nu vil jeg lige prøve at lave noget for sjov.
Jeg skal lige på, hvor man sætter pisse mange af de her raketboosters. Se, det er solide food booster. Ja, det er nærmest det samme. Se, ja. Lad os prøve det. Nu tror jeg nok, det går meget hurtigere, men den ser også pikket og grøn ud. Ja, mega hurtigt. Så lad os lige starte hjælpeturen. Det skal fandme fart på op til nogen, mand. Så nu begynder de at overhælde helt vildt. Og så springer de i luften. Se, det er mega lille. Se, og så er de andre. Det er fordi, at ildet, det der under der, hvis der er en dernede for eksempel, så bliver den jo overhældet, fordi at der er sådan noget ild tæt på den, nede på den selv, så overhælder det. Nu kan jeg se, at det er kun dem her lige ude i yderste overlevet. Men de kan så få benzin, og så er det en der er tilbage. Den, se der må man skal fandme flyve meget skråt. Så synes jeg lidt nede, hvorfor ikke bare lige op, og det vil være lidt federe. Så nu har han det endelig ubehageligt. Lad os få ham til at hoppe ud. Se, så hopper han ud. Eller jeg ved ikke, om han overlever det så, om han bare falder ned og dør. Men det var i hvert fald lige en lille episode i YouTube, så hvor jeg lige vil lave en lille raket. Men ja, det tror jeg ikke mere kan spille computer i dag, fordi klokken den er næsten den, ja, om et kvarter den 11, så gider man ikke helt sådan. Men det var alt for i dag. Vi ses YouTube.